And now to something completely different. Det næste nummer på listen er skrevet af nimandsbandet fra Iowa, USA, som i 1999 udgav deres debutalbum med samme navn som orkestret selv, Slipknot. Udover at være kendt for deres voldsomme kattejagtermusik og vilde optræden, er bandets ikoniske image stærkt præget af, at alle bandets medlemmer er iført masker. Nummeret, som vi om et øjeblik vil lytte til, bygger på en historie ved navn Purity Night, som omhandler en ung kvinde, som blev begravet levende i en kasse. En uhyggelig og tragisk historie, som er blevet ihærdigt diskuteret om, hvorvidt eller ej den er sand. Forsangeren Corey Taylor mente, og gør det stadig, at den er. Efter udgivelsen i 1999 blev bandet anklaget for at overtræde ophavsrettighederne angående tekstens tema, og Slipknot blev derfor nødt til at trække nummeret tilbage. Hvis du er interesseret, ligger der en yderst underholdende optagelse af samtalen imellem forsangeren og en advokat, hvor de diskuterer, hvad det dengang uvidende band skulle stille op med nummeret. Et halvt år senere blev albummet genudgivet, men denne gang desværre uden sporet Purity. I 2009 udkom albummet som en 10th Year Anniversary Edition, hvorpå Purity endelig blev tilgængeligt for de verdenssprængte fans. Her er Purity.